Godmorgen. Den her video kommer til at handle om, hvordan det er at være selvstændig fotograf i en tidlig alder. Hvis ikke I kender til mig, så er mit navn Tobias, og jeg er Dream For sammen med Simone. Og i dag der kommer der 3 familier, der skal tage familiebilleder. Så det er egentlig det, dagen kommer til at stå på for det meste. Vi kommer også til at skal redigere noget bryllup, og Simone kommer også til at skal redigere noget for en klinik, vi skrev i går. Så det er mange forskellige ting, man kan komme ud for som selvstændig fotograf. Og det er egentlig det, der er det fede ved det, for der er ikke én dag, der er ens. Der er mange forskellige ting, man kan lave. I morgen der skal vi tage produktbilleder, så det er også en af de andre ting, vi laver. Og vi laver også noget markedsføring, så det er mange forskellige ting, man kan lave som selvstændig fotograf. Og nu hvor der er mange forskellige familier, der kommer med, jamen, så har vi altid lige taget lidt forskellige ting med hernede. Vi har blandt andet 3 bamser til at få børnene til at grine. Og så har vi noget lammeskidstæppe, som vi egentlig skal bruge, hvor den nyfødte skal ligge på. Så det skal nok blive rigtig sjovt og en anderledes opgave. Nu står den på redigering for vores side af. Simone skal til at redigere de billeder og videoer, vi skrev i går for klinikken. Og så skal jeg til at lave noget annoncering for en webshop. Så det er jeg lige i gang med at få sat op, og så skal vi lave en test på 7 dage og se, hvad der performer bedst. Og så om ikke så længe, så skal jeg til at redigere nogle rettelser, som vi prøver på. Og så kommer familien her om ikke så forfærdeligt længe. Så inden da skal vi lige nå at lave den der test i studio, for at se, hvordan det kommer til at se ud. Så har første familie allerede været der. De skal kun være her i kvarter i studio, og det er kun 1 billede, de skal have. Men vi endte med at sige, at jeg tror, at der er 50 billeder eller sådan noget. Så de har mulighed for at vælge nogle flere billeder, hvis de ønsker det. Vi nåede ikke at filme noget i studio, fordi at det simpelthen gik så hurtigt, og der var så meget run på. Men Simone er i gang med at lave kaffe nu, og så venter vi indtil klokken 3, når den næste familie kommer. Men vi nåede heldigvis at lave den der test, så vi fandt ud af, om det så godt ud med den nye kiste der om bagved, og så med stolen der, og den sorte apparat lige om bagved der. Så det fungerer jo sindssygt godt, og nu venter vi egentlig bare på, at den næste familie kommer. Inden de kommer, så skal jeg lige nå at lave 2 updates-videoer til de kunder, vi har, hvor vi hjælper med annonceringsdelen. Jeg skal lige ind og fortælle lidt omkring, hvilken optimering der skal laves, og hvad planen er til den næste uge. Så det kommer jeg til at lave ind i studiet her, så kommer jeg til at sætte det her kamera op, sådan, så det kommer til at være som webcam. Og så egentlig bare en mikrofon, og så er jeg bare i gang med at tale derudad. Så det bliver fedt, det bliver anderledes, og lad os gå i gang. Så er jeg lige blevet færdig med at filme updates-videoerne for de 2 kunder. Så nu har jeg lagt en plan for, hvad der skal optimeres, og hvad der skal gøres anderledes i form af annonceringsdelen og nyt indhold og alt muligt forskelligt lækkert. Så nu er det egentlig bare i gang med at pakke det her sammen, rykke bord over til siden, fordi lige om lidt så kommer der en familie mere. Den familie, der skulle komme her klokken 3, har desværre valgt at rykke det til på søndag, fordi de kunne ikke nå det, det blev for presset. Og normalt arbejder vi ikke så meget om søndagen, men vi har sagt, at det er selvfølgelig helt okay, at det kan ske. Så de kommer på søndag klokken 3 i stedet for, og så er vi klar der til at tage en masse fede billeder. Men nu over til Simone, så kan I se, hvad hun laver. Jeg er lige nu i gang med at redigere den video, vi var ude at filme for beauty-salonen i går. Så lige nu er jeg bare ved at finde noget musik, der skal ind på. Jeg har allerede redigeret billederne, så det tænker vi, at vi sender afsted i dag. Og så skal vi lige forberede det sidste til den sidste familie, der kommer her klokken 4. Som I kan se, er vi lige blevet færdige med den sidste familie. De skal jo tage med julebaggrund, og så også med den hvide baggrund. Så nu er vi næsten færdige for i dag. Det eneste, jeg bare lige mangler, det er lige at køre over en tur i Næstved for at aflevere den her bryllupsbog til et brudepar. Og så er det ellers bare weekend indtil på søndag, hvor der så kommer en familie og skal tage de sidste billeder.
Tusind tak, fordi I fulgte med i den her dag som selvstændig. Jeg håber, I synes, det var spændende og lærerigt. Det der med, at der er alle mulige forskellige ting, en fotograf kan lave, det er ikke kun bryllupper eller familiebilleder. Det er også markedsføring og alt muligt andet. Husk at like og subscribe, hvis I gerne vil se mere af det her. Og ellers så skriv en kommentar, hvis der er noget, I gerne vil se.